Så er jeg på vej ud til et af de smukkeste spots på Sjælland. Særligt sådan en aften her, forårsaften med sol. Jeg tænker mig selvfølgelig at starte ud med Sanil Motoil UV. Der er ikke så meget andet, der tæller sådan en aften her. Men helt klart værre end sådan en, synes jeg. Det er relativt lavvand, og relativt lavvand, det passer sgu ikke. Det er rigtig lavvand. Jeg kan allerede se nu. Og her på indersiden har vi også næsten havblik. Jeg regner med, at der hvor jeg skal ud og fiske ud på den anden side af skråningerne ude på Ordrup Næs, der er lidt gang i vandet. Jeg var herude i går for første gang efter det rigtig blev forår, hvor jeg mistede en enkelt fisk, fordi jeg mærkede, det var faktisk i andet kast. Lige ude bag ved skråningerne. Det er altså også der, der jeg synes er giftigst, og der hvor jeg har bedst erfaring med. Og nu har der været sol på hele dagen, vandet er blevet stået og blevet varmt op. Men det var skuffende i går, at der ikke var flere fisk. Der var også god vind fra nord. Hvis jeg skal undskylde lidt på Ordrup Næsses vejen, så vandet stod ikke på samme måde at blev varmet op. Der var altså god strøm på drengen. Men som fiskespot har det også været en skygge af sig selv i de sidste års tid, eller faktisk hele 2022 indtil efteråret. Indtil efteråret så kom der fisk igen. Særligt ned på det her stykke her. Der er lige sådan 100 meter med et godt badekar. Som ofte kan holde fisk. I dag er det bare stille overvandet. Så hvis jeg er helt desperat på vejen tilbage, så fisker jeg det der. Men ellers så tror jeg ikke på det i dag. Men nej, hele 2022, det var sgu ikke mange fisk, jeg fik på Ordrup Næs. Og årene forinden har det altså været garant for fantastisk fiskeri til tider. Og også store fisk. Rigtig god gennemsnitsstørrelse. Så derfor er det lidt spændende i de her dage, hvor det rigtig er blevet forår. Om det igen bliver et dårligt år. Eller om man allerede nu kan se, at det gode havørredfiskeri er tilbage på Ordrup Næs. Men I ser med senere, når jeg er kommet derud. Så jeg kommer ud på bagsiden af skrænterne til min store frygt. Der er det. Der er det blik. Det skal ligesom bestå på en sommeraften næsten. Jeg ved, at vandet ikke lige så varmt som på en sommeraften. Men det er ikke lige de her forhold, som plejer at strøse om med fisk. Jeg vil så sige, at det er sjældent, jeg har stået herude en så stille forårsaften. Hvem ved, det kan være, at jeg heller med mig. Så starter jeg ud lige her bag skrænterne. Så bevæger jeg mig ned mod højre. Ned på hjørnet. Det der bliver kaldt, eller det jeg kalder. På skavhjørnet. Så tænker jeg at slutte af ud på spidsen. Som ligger mod Næksløg. Det siger mig ikke meget, den spids. Det er det ikke. Det er ikke meget held, jeg har haft i årens løb ude på den. Ja, helt naturligt at valgfart der. Så er der skurk. Bare fisk. Føles som en dejlig, fin fisk. Måske lidt over mål. Nu er det så det, at jeg ikke kan se en skid med de her solbriller. Den sol her. Så vi lige ind her. Og problemet er også, at der er
ekstremt, og den er slet ikke færdig, det ved jeg længere. Jeg kender de der fisk på den overstid. Det er ikke bare lidt spændende nettet. Ja, den er lige omkring målet. Så var det sgu god nok, selvom han var meget stille. Ej, den er altså over mål, den her. Dejlig fisk. Så vi kan kende den her. Ej, det gider den ikke. Sådan der. Ja, den holder den 2,43 eller sådan noget. Super fisk. Nå, jeg får lige afkroget den. Nå ja, men ligesom jeg stod og brokkede mig over forholdene, så var der jo fisk. Og den holdte altså målet, men fik lov til at svømme videre. Vi har spist aftensmiddag alligevel. Jeg skulle lave den frisk, så skulle jeg lave den frisk. Når den ikke holder mere end ja, i en 42. Vi ser, om der er flere derude. Nu kan godt lugte af det, det var ikke mange kast. Det er to, men holder jeg opdateret. Så er jeg på vej over på det, jeg kalder skarvhjørnet. Og faktisk så starter det lige efter den lille inddæmning, der er her. Det gode stræk hele vejen rundt her om hjørnet. Modsat det, den spids, som alle valgfart over på. Og her der har du også bare blæretanksbælter en masse. Og det er altså også tit, særligt lige herovre på hjørnet, der står fisk. Og det er noget lort at gå ude i vandet, der er det virkelig. Du skal med at have bløde knæ. Og ellers så bevæg dig op på land, når du skal rykke dig de her 10-20 meter. Og så ud og stå igen. Jeg kom lige til at tænke på, at jeg fik slet ikke drejet kameraet ned mod fisken, jeg tog før. Det var godt, I så den springe i det mindste. Så jeg ikke tror, at jeg fakede den, så at sige. Men nu hopper jeg ned herover. Jeg tror ikke på, at der kommer flere fisk i dag. Men vi prøver at se, om der er nogen, der trækker rundt herude. Så har jeg så først kastet ud over her. Og det er jo bare helt stille. Man burde kunne se alle følger på lang afstand. Det her, det er spottet, hvor jeg tog min første, ikke første PR, men da det virkelig begyndte at rykke lidt, det var lige her, hvor jeg står nu. Der var sgu hug igen, den nåede jeg ikke. Øj, det må jeg ikke klare på. For helvede, Thijs Fischer. Nå. Det var ligesom den ramte overfladen næsten. Au, pis. Ej, det er sgu min egen skyld. Det var jeg sgu ikke lige klar på. Sådan er det. Nå, man har også fisk her. Den har altså taget den lige. Det er en af dem, der er lige spømmet rundt derude. Og blevet overrasket. Men igen, her der er sgu også bare fisk. Øv. Og den stak sig. Så den får jeg ikke igen. Vi skal filme. Over mod venstre her, fantastisk solnedgang ned under skyerne derude. Og det er også det, der er med sådan en spot som det her. Står altså og kan klå solnedgang, hvis der ikke er fisk. Det er ikke dårligt. Nå, jamen
Så er der i hvert fald fisk tilbage på Ordrup Næs. Nogle stykker. Og det er altså en plads, hvor i de 4-5 år, som jeg har fisket, har meget intens. At det er sjældent, man oplever stimfiskeri. Det er trækfisk. Ofte enlige trækfisk oplever det som. Den kommer forbi her, og de har bare god størrelse. Men nu prøver jeg lige at koncentrere mig om det her fiskeri, og så ser jeg med, hvis der er noget. Nu har jeg så lige trykket film, så jeg lige kan høre, hvor vildt det er. Og der kommer oddenbølger her. Så bliver vandet altså bare trukket ud. Ind og ud i sådan 5 minutter. I kan se det her. Det er så voldsomt. Ikke så slemt i dag. Men alligevel så trækker det altså lidt. Så man skal bare have respekt for det. En gang hver halvanden time. Så hiver det altså flår bare herude. Så hvis du særligt står ude på spidsen over Ordrup Næs, som altså er det modsatte det hjørne, jeg står, så er det altså noget med bare at komme ind af. Og jeg rykker ind af her. Man kan se, hvordan vandsøjlen den hæver sig. Så det skal man sgu have respekt for. Også selvom jeg vil sige, at det vand, der kommer ind, det har altså fisk med en gang imellem. Jeg har stået lige præcis her et efterår for et eller andet år siden og taget en rigtig flot farvet fisk på et par 60. Lige de her følger her. Så have respekt for det, lad være med at spille Carl Henning. For det hiver altså overraskende meget. Men jeg har ikke mærket noget endnu på det her hjørne. Og jeg tror simpelthen heller ikke, der kommer noget. Men jeg tager lige spidsen i 20 minutters tid, så er det også ved at mærke det, så hopper jeg hjemme af. Medmindre der er fisk, så får jeg lige en status på vej hjem. Så er det blevet mørkt. No shit, Sherlock. Tænker I nok, når jeg sidder og kigger på, hvad jeg forestiller mig, en sort skærm. Så I kan se månen deroppe. Jeg er på vej tilbage fra spidsen af Næsset. Og havde ikke flere fisk at skrive hjem om. Og på forhånd havde jeg sgu nok solgt den for en enkelt fisk. Når jeg kom ud og så, hvor blik det var. Jeg havde godt set, det var stort set vindstille, men jeg havde forestillet mig, at efter nogle dage med god vind, så ville der være i mindste være noget strøm derude, men det var der ikke meget af. Men en enkelt fisk blev det til. I et af mine første kast, og den tager jeg gerne. Så var der den, hvor jeg stod og sov lidt i timen, da den huggede nede på det, jeg kalder skarvhjørnet. Nu kan jeg så nyde de 20 minutter på gåben hjem, man har herudefra. Og det er nok det, der afholder mange fra at tage herud og fisk. For i forhold til, hvor altså, det er også, det står også, det kan man jo læse til på nettet, som en topplads på Sjælland. Men det er sgu sjældent, man møder mere end én fisker herude. Det vil jeg sige. Så selv på en aften som i aften, der har jeg det hele for mig selv. Der har helt sikkert været nogen i løbet af dagen. Men der er heldigvis også meget plads at fiske på, hvis der skulle være et godt træk af, ligesom jeg selv, sommerhusgæster heroppe i området. De tidspunkter, hvor der er flest har ude at fiske på, det er altså sommeraftenerne. Der er træk af spidsen, sgu nogle folk, det gør den bare. Så der er det noget med at komme før solnedgang, hvis man vil ud og stå. Og det er ikke fordi, at jeg har oplevet det helt vildt på de her lune sommeraftener. Og jeg har trods alt stået derude nogle gange. Men det er altid en dejlig naturoplevelse. Men som sagt, nu er jeg 20 minutter hjem på gode ben.
eller hjem, ned til bilen. Og ved I hvad, dem skal I skulle bare tage. Nyd det. Og så håber jeg snart, at jeg får lavet en til video med det fiskespot, måske med det her. Det er trods alt, det er det her, jeg kender allerbedst af alle. Mit kartotek indtil videre. Men jeg håber, I nyder sig med. Jeg skal prøve at få lavet nogle flere sådan nogle her pladsanmeldelser i fremtiden på min kanal. Så I er velkommen til at subscribe og følge med på den kommende, ja, hvad skal man kalde det, en rejse. Det er måske også overdrevet, men jeg kommer i hvert fald til at uploade her jævnligt. Så følg med på mit fiskeeventyr og blive inspireret til dine egne ture. Ha' det godt så længe.